kælderen, man kan høre. Ja. Hvor er Frederik hen? Han har bare skide. Ja. Og det skal jeg faktisk også, når vi siger det. Ja. Han har sådan en kæmpe lunge. Han skide meget af det, men han overdøver for det. Hvad er drenge? Er der sket noget hyggeligt nede i kælderen? Hey! Hey! Åh, den lede! Ja, for satan! Shit, mand! Hvem fanden er du? Hvem fanden er du? Og så lige en sur grimasse lige ind i kameraet. Hvad fanden skal vi gøre nu? Det ved jeg ikke, men det er helt sikkert lige så værd. Har du morderen? Ja. Skal vi spørge rektor? Det kan jeg godt. Det er vores eneste valg. Ja. Shit, man. Fuck you. Hvad er der om, har I problemer? Ja. Ja, altså, vi tror, at det er viseværden af mor. Og mødet, Frederik. Ja. Ham. Han skal da fyre mig. Ja, det er nok en god idé. Okay, han var alligevel irriterende. Ja, okay. Stop nu, for fanden. Fuck! Shit, man! Ja, I må ikke lave mere! Det er meget vigtigt, for der er en psykopat, der er fri fod med lange fingre. Der putter nok røvhul på ham.